Hej og velkommen til Pokémon MMO, en af nye deathspiller, jeg vil lave sammen med Viceguy. Pokémon MMO, vil jeg lige forklare lidt om her, det er et online baseret spil, som MMO står for, Massive Multiplayer Online, hvis jeg siger det korrekt. Gør du. Super. Eller MMO RPG, eller... Nej, det er ikke... Jo, det kan man godt sige, det er lidt RPG. Ja, der er RPG over det til en vis grad, jo. Det basic er, at det er Firewet, hvad skal man sige, man spiller, men i en online del. Og så er selvfølgelig alle mulige andre Pokémon fra, for de andre spil af. Fra den ældre generation, fra den nyere generation, og... så er Hyperspace en generation, og det fisk der. Ja, 386 i alt. Ja, kunne hvad, hvad var det, 156, der var de originale? Ja, altså, er der ikke flere Pokémon? Ikke i spillet. Er vi godt på 1000 nu, eller sådan noget? Der står 366, når jeg går ind i min Pokédex. Nå ja, jeg mener altså, igennem hele tiden, der mener vi... Jo, jeg tror, vi bliver over 1000. Efterhånden lidt fæsen, men fair nok. Tillykke med dem, der i hvert fald sagde, at har fantasien til at sidde og skabe det der. Ja, det bliver også bare sådan, at de hedder stort set det, de er, ligner. Altså, så hvis de ligner en pingvin, så hedder de også noget med pingvin eller et eller andet fisk. Ja. Men vi vil prøve at tage os igennem, eller prøve at tage jer igennem en lille tur igennem. Ja, hvad fanden er det eneste, der hedder den? Hvad skal man sige, banen? Hvad skal man sige, det spiller med banen? Åh, jeg kan ikke huske, hvad fanden det område, det hedder. Altså, vi starter i Pallet Town, og så videre til Viridian. Ja, men hvad er det? Det er ikke i Unova-regionen. Åh, hvad er det, det hedder? Indigo. Hvad siger du? Indigo. Ah, der var ikke. Du kan godt lide den Indigo, det ikke der. Men det finder vi ud af i næste episode, hvad det andet hedder. Ja, det gør men, du. Men lad os op ind. Min rival, det er selvfølgelig Vejskar. Og Vejskar's rival, det er åbenbart cancer. No offense. Den må det ikke hedde din mor, så et eller andet skulle den jo hedde, altså. Og igen, alt hvad Vejskar siger, fra at tage mig fuldstændig rent fra. Ja, jeg skal ikke noget med ham at gøre. Men lad os skrive et karakteren. Fuck. Nå, hvad? Vi sætter dem nu igen. nej, den spørger loading please wait. Jeg ved ikke, hvad jeg trykker på. Nice. Vi loader. Er det fint nok? Loader? Jeg tror, jeg har spillet ud allerede. Lige tørt. Simpelthen bare en dør, man. Åh, jeg genstarter lige spillet. Så skulle jeg gerne have fikset problemet nu. Parents så skulle klienten lige genstartes. Så lad os hoppe ind. Og vi er allerede inde. Awesome. Hvad er det eneste, vi skal have os? Hvad? Jeg kan ikke huske, hvad vi skal have i starten. Hvad laver du? Hvor du henne? Nej, det er rigtig. Jeg skal gå ud, og så skal jeg gå ned, og så skal jeg ud over at... Nej, siden jeg spiller Pokémon-spil. Skal du bare ned til Professor Oak og... Lol, det lækker. Så hent din Pokémon, og så skal du et eller andet mystisk. Hvad så han går, så lækker den. Lol, hvor er du henne? Ja, hvad hedder du? Stil egentlig går, som jeg plejer. Du er nede. Der var du. Haha, du er pink over. Ja. Yeah. Det var Vejskar, der står ude bagved der med den der hut-hut der. Hut-hut. Apparently, så kan Vejskar godt lide hut-hut. Så I vil nok også komme til at høre Vejskar sige en masse sjove lyde under nogle forskellige videoer. Sådan hut-hut og get-a-bi og alle mulige mærkelige vaner. Jeg kan huske spillet fra tilbage fra de gode gamle dage, der var en lille knægt. Nå, hvad er Pokémon du indsat har? Starter? Hvad? Hvad er for en starter Pokémon du indsat har? Det gider jeg ikke sige. Så tager du bare den anden, den er god over den. Ikke Charmander eller sådan noget, så mener jeg det. Squirtle. Ja, vi tager en Squirtle. Skal jeg have en Squirtle med solbriller? ja, det var god tid. Jeg skal have en Squirtle. Sådan er det jo svaret på mig, Squirtle. Og skal vi ned og kæmpe mod Gay Gary. Nej, det er nok mig, der kommer som rival. Nah. Rival som Vice Guy, så er det mig, der kommer i en NPC-udgave. Det er super musik, der er i spillet. Kom så. Skal man ikke kan speed det, ligesom man kan i, hvis man har en emulator. Ja, i en emulator, ja. Ja, lige præcis, man bare kan holde den i en kamera, bare vuuut. Det var awesome. Der var han sad i en Bulbasaur tackle. Og jeg siger, at fjerne musen var kørende, så er han nej. Hold bare så. Bulbasaur. Det er også godt den episode, hvor der de der unger, der de var blevet, hvad fanden var det? Sat i trance af den her drowsy, eller hvad den nu var. Hvor de troede, de var Pokémon'er. ja, det var sgu også i episode eller sæson 1, var det? Det var sæson 1, jo. Jo. Jeg kunne huske sæson 1 sådan ordentligt. De andre sæsoner har jeg ikke set ordentligt. Ja, jeg kunne huske, ikke sæson, men jeg kunne huske Generation 3.
hvor de gik over og alt det med Ruby og Emerald og alle de fisk der. Ja, det kan jeg huske. Det kan jeg huske rimelig godt. Og selvfølgelig også det nye med Black White og Black White 2 og alle de fisk der de viser. Det var en stille og rolig i hvert fald. Det siger du jo. Og hvis du så er mig og Rejsgej store Pokemon fans. Eller har været. Eller bliver. Og så dø nu, seriøst. Jeg sidder bare og spammer og sæt lige nu. Men jeg var på den dør. En bort der bolde på sommeren. Jo nu. Level up. Awesome. Wow. Og et lille valg 2. 6. Nice. Unbelievable, I picked the wrong Pokemon. Oh no. Yeah, det gjorde du. Hvad skal jeg få lækker sådan? Har du skruet op for FPS'en? Ja, den kører på 100 FPS. I don't know. Look, ja, jeg skal nok kigge. Hvad starter menuen? F10, mener jeg. F10? Er der knap, når du bruger til at optage med? Lol, så bliver man optaget før, ikke? Så er vi tilbage igen. vi er jo egentlig i rettet, så det er alligevel ikke noget vildt. De fjerne muser må køre igen, så den er tackle. Jeg har selvfølgelig nok lægget link til hjemmes, eller til Pokemon MMO i beskrivelsen, så I kan gå ind og selv hente det. Og spille det. Har I en Pidgey? Sådan er. Løbe. Nu er det indtil, at man får Pokeballs. Er det ikke om, at komme op til Viridian City dog, eller hvad der? Viridian City, jo, så skal op til. Du skal derop, og så... Jeg skal op til den gamle mand, der er, eller sådan er. Nej, jeg mener, du skal ind i, hvad hedder det, Pokemallet op, eller hvad den hedder. Ind i den, ja, indkøbscenteret, hvad fanden du skal. Ja, det er rigtigt, det skal jeg. Snak med hende, så skal du ned til Professor Oak, og så skal du aflevere den til ham, og så skal du tilbage op til hende, og så får du nogle Pokeballs eller noget fiks. Jep, det er sådan, man. Det er i hvert fald det, jeg gjorde, så vidt jeg husker. Ja, men det mener også, det skal nok passe. Nej, jeg vil have dødt til en Pidgey. 6 HP tilbage. Kom nu, sgu eller... Nu må du kraftigt sætte sig. Level up, her. Vent du? Ja, yeah, of course. Køk du ind og sætte Pokémon, så jeg ikke... Oh my god! Det er en Pidgey. Oh my god. Lugt fra den. Du vil dø, altså. Det er XP for helvede. Hvis du lige vil dø, så får du ikke noget XP. vi er kommet væk. Safety. Nå f***. Ah! Nå, jeg når ikke at komme ud af græsset. ikke angreb. Vi kommer væk. Wow! Det er fremmede, at skulle have Pidgeys lige nu. Det er da helt vildt. De er så fine. Ej. Og den er væk. Løb. Tak. Vores mål er selvfølgelig at komme over og klare Elite Four. Eller... Faktisk er mål, det er at få en Magikarp. Og få en Gyarados ud af det. Nå, så fin. Hvad for en? Gyaradosen eller Magikarp? Gyaradosen skulle din dør. Så... Op til Pokémon, eller op til Pokémon... Ja, Mart hedder det nu, men okay. Jamen. Det er jo ligesom Walmart, hvor de ellers sidder over i USA, alle de andre. Hello, it's you from Pallet Town. You know? Nej, det er mig fra Pallet Town af. Og jeg er ikke stolt over det. Joho. Når jeg er inde i sådan en butik, så lækker den. Så skal de gå lidt, og så holder den op. Lol. Det var det optagelse, hvor jeg heller ikke kan lide det spil her. Vi finder så ud af, at det ikke var Need for Speed, det ikke kunne lide. Det var bare Need for Speed, der var der til døren. Det er rigtigt. Det er så ud af, det er driveren i hvert fald. Blandt andet er driveren og spillet måske, der ikke arbejder ordentligt sammen med. Nå, lad os se efter en Pidgey her. Bubble! Hello. I'm bubbling. Eller hvad fanden er den, går på af sangen? Mr. Bubbleina, Mr. Bob Doubleina. nej, det er ikke. Fuck, jeg ser på Tailwhip. Tailwhip. Er det whip eller wipe? Whip. Ellers har der været et på os. Arrival. En pisk med din hale. Som der får deres defense til at falde. Lol. Mist? Hva? Man kan sgu helt misse. Jeg tror,
solbriller hjælper ham til at fokusere på hans target. Allerede ved at dømme Squirtle igen. Kan jeg ikke trække min Pokémon ud eller sådan noget? Så hop der ned over kanten herovre så, i stedet for. Nej, yeah, Squirtle går bag mig, awesome. Han vil bare hoppe ned over kanterne i stedet for at hoppe ind over alt græs. Så selvfølgelig det græs kan du kun gå. Nej, det kommer jeg. Hut hut. Hvor er, nej. Nej, det er ikke bare en Charmander. Char. Altså, ja, gå da over på Europa, så ok. Ja, det er fint nok. Ah, så kommer Vejskaj også. Seriøst. men det også den serie der er der. Hvad sagde mig og Vejskaj skal op til en træner? Eller ikke op til en træner? Jeg kommer til at bruge langt i hvert fald. Men i hvert fald... Tjøkkelsender. Ja, op til noget, så sagde vi op til et gym. Inden vi så går ind og tager den. Eller simpelthen inden vi går ind og klarer den. Så tager vi en kamp mod hinanden. For at se, hvor stærk vi er blevet for hver gym, der er gået. Det er nok sekundet at blive interessant, når vi kommer op i de lidt højere level, så vi får fange nogle forskellige Pokémon og sådan noget. Der er selvfølgelig også en, en del offscreen træning, hvor der vi ikke viser, når vi sidder og træner, for det er jo bare kedeligt at se på, men ja. Nå, nu har jeg fået et eller andet Pokéball. Pokéballs. Og en Pokédex og alt muligt. Mhm. Som jeg allerede havde nede i bunden, men okay. Ja, men du må ikke bruge den før, da du har fået den. Det er en af hans smarte opfindelser. Som allerede er nede i bunden. Det er lige meget. I... Nu vær med at hakke sådan her. Gå nu væk! Ah! Fanden er den nu, Anden? Jeg er gået igen. Så altså først, når jeg lige kom ud, når jeg kommer ud, så skal jeg lige sådan trykke 3-4 gange hurtigt på piltasterne, for at den registrerer, skal være med at hakke sådan. Nu begynder mine også at lægge. Du droppede den. Sådan, du går, så hakker den lidt i det. Ja, det ja. Går under væk. Jamen, skal vi så godt kunne få ud af det i en serverfejl? Jo, det må, det ans- må vi ansætte. Eller det ved jeg ikke, sidder du også op til, eller? Nej, nej, jeg opdager ikke noget. Jeg er mit program engang tændt, så. Nej, okay. Så er det en serverfejl. Det skulle være mærkeligt, hvis det programmet er skyld. Yes, jeg fik ret af sagen. Eller, dræbte den. Jeg fanger sgu ikke ret af sagen. Den er da så fint. Nej, nej, jeg er sgu heller lige ved at dø. Den har 2 HP tilbage, eller noget. Hvorfor løber du hele vejen op til at være med igen? Fordi jeg skal op, det har jeg op til. Og endnu en rette test. Jamen jeg løber også ind i alting nu. Nu dør Squirtle. Nej, vi kommer væk. Min Mankey kommer og redder dig. Nå, nej, du har heller ikke Mankey, vel? Har du opdaget det nu? Nej, jeg har ikke set din Pokémon. Jeg har da lige kørt gammel din dør. Kørt dem gammel med din anden karakter. Nå, ja, men... Det har du ikke mærket, hvad jeg havde. Der sad jeg bare i sådan noget, hvor Secret Power Fees. Fail slash vandt ned. Ja, jeg kom igennem også. Tak. Så er vi fuld op igen. Ja, jeg skal også lige hurtigt ind og lige hit min manke. Mange Pokémon. Jeg vil bede det for bags. Awesome, ligesom i WoW. Så 5 Pokéballs. Mads, du kan have 6 Pokémon at fange, indtil du får købt flere Pokéballs. Hvad vil du nu sige? Der er en Pokéball inde bagved her. Klam nu godt til siden, tak. Har vi dog hentet Pokéballer heroppe? Nå, ja, jeg arbejder på den. Det er vandet ned igen. Ah, det mener jeg ikke, da. Hvor løber du den ligge? Den var der ikke så meget. Kun træ, jeg ikke må hakke i stykker. Er det ikke F? Jeg kan godt lide den at huske på, hvad jeg havde fra min main account af. Så jeg har både den der item. Det er de samme controls, jo. Jamen, jeg mener... Det er samme, hvad hedder dig, jeg sad på min bærbar, der havde den også stadig husket det. Jamen, jeg mener, herude der kan vi faktisk en træne, skal I montere. Ja, det er herude, jeg fandt spiller. Jeg havde bare ikke nogen Pokéballs til at fange, fordi jeg havde brugt den på at fange alle modellerne skrammel. Go. Men der lige bliver et upscreen træning og sådan noget, på det tidspunkt. Men lad os prøve det jo egentlig den skov, der er bare lige hvor det dræbte den resten til her. Jeg lige for at holde, jeg siger fjerne musik, men jeg skal huske at gøre. men det der, det er mere også, at den husker på, at jeg har cyklen oppe i barn og sådan noget. Jeg har en fiskestang, og jeg har item finder, jeg har coins, og jeg har den der tracker der og sådan noget. Jeg har ikke nogen cykel. Det er så fedt, at min main character har jeg jo klart spillet med. Og... Ja, nu. Nå, hvorfor løber du hurtigt? Hvordan løber han? Jeg kan ikke huske, hvad knap det er. Jeg tror, det er B. Altså, ikke B som i til tasken, men AB-knappen. Jamen, det er X. Så hvis du tror, hvordan så løber du? Jamen, bare tryk på den. Jeg ender med knapper, så. Ja. Nå. Ja, kan jeg ikke counter ind på den. I skal selvfølgelig også være velkommen til at skrive hvilken Pokémon jeg skal fange. I skal ikke lige kunne svare på, hvilke Pokémon der faktisk er
100% i spillet. Men i hvert fald de første Pokémon, der er i spillet, de der 100, hvor mange der er, vi siger 140, så hvor mange der er? Eller ja, der er også nogle generation 2, 3 og 4. 386, der er cirka to generationer. Ja, cirka. De arbejder selvfølgelig også på at få de andre regioner ind og sådan noget. Er det Kanto, vi er i? Det kan godt være, det er Kanto, jeg kan ikke huske det. Kanto? I don't know. Mener det Kanto? Eller så er det en af de andre generationer? I don't know. Mener det Kanto? Ja, det må vi finde ud af til næste episode. Er det ikke en træner ham der? Eller en bakke? Nej, no. Han kan kun lide Pokémon'er, så han bare sparer Pokéhealet. Er det ikke Caterpie, der er og Pokémon? Det ved jeg ikke, jeg snakker lige med alle dem, der står derinde og hygger mig med dem. Oh, shit. Så ej, der er endnu en Pokémon. Prøv den nu at løbe hen. Ja, ja. Og der var du. Jeg ved, Caterpie. Nå, trælskilt. Åh nej, jeg skal ikke fange nogen Caterpie. Ej, der ligger en Pokéball derude. Jeg har ikke lyder til den endnu. Jeg har ikke været heroppe endnu for fanden din dør. Har du ikke? Nej, jeg har jo ventet på dig, jeg har ikke været helt heroppe endnu. Nå. Jeg har ventet på dig. Jeg troede du lå og trænede heroppe. Nej, jeg ikke, Wild Sky, har trænet hans Pokémon op til level 10. Så det bliver lidt en svær kamp først, og han er også på en til. Let's battle him. Nej, det er ikke kamp. Og jeg har en Squirtle, der ikke er fyldt helt, eller fyldt helt op med liv. Er det kamp i TV-center, han med til pot? Han har både en Weedle og en Metapod. Ja, hvor der er Asse, den bare står med den lorte Metapod der i 2 timer. Ja. Og han bruger Sting, eller String Shot. Det er lige meget Squirtle alligevel, allerede langsom. Jo, nu. Jeg synes også, hvilken nature den har, for at se, hvad den er god til. Hut. Nej, det er ikke en hut. Men hvor ved man at bruge Sting og String Shot? Hvad sker der for det? Stringshot, det gør dig jo langsommere, så ja, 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 også. Ja, ja, så jeg, det skader mig ikke skid, ja. Nej. Jeg tror, den kan jo løbe med at gøre det, så. Ja, det er sagtens, altså. Den kan bare blive med at sænke dig, så du bare til sidst falder helt i søvn næsten. Den kan sænke mig til der, hvad som siger det, indtil jeg rammer det noget med, når jeg har, jeg mener det 25 cent eller under min, hvad som siger, min speed, så stopper den med det, så jeg kan ikke gøre det mere. Nice. Nu er jeg så poisoned. Oh no. Pas på med den Weedle. One-shot den. Caterpie, oh no. Sådan, jeg kan så Caterpie. Dø med Bubble Beam. Eller det har jeg så ikke, bare Bubble. Dø nu. Please dø af det. Nå, det er det, nu dør vi. Nu er du også der på under mig, Sibon, til her. Jeg har stadig kun brugt det. Ja, men du er også. Det er faktisk snart level 10, min Squirtle. Lol, er det snart level 10? Lol, hvorfor? Hvorfor ikke, altså. Eller min Charmander gik sådan set også rimelig hurtigt level. Det er bare de andre, der tog helvedes langt til at træne også. I know, Caterpie. Eller andet, det er sikkert, hvad han sagde. Nå, jeg siger ender på potion her. Bags og use, der er 2. Sådan, har vi ikke et eller andet, vi kan kaste på Squirtle, så der er, at han ikke dør. Nå, nu går. Åh, grim Primeape du er. Jeg skal faktisk lige ned i ned til en Weedle. Skal den være heal? Ja. Nej, godt, jeg sgu ikke lige finde af ud af. Tænker jeg lige over. Jeg slæbte den Weedle der. Så hvad vi går op i level 10? Jo nu. Hun har der en træner med dig på hjælp. Jeg går lige op og nakker en træner lidt. Åh, det var på at de bruger String Shot hele tiden. Det er da simpelthen for provokerende. Lol, kom op på sådan en stor fed skrift midt i barn, hvor jeg ikke ville tænke poison just et eller andet hurt you. Nice. Nå. Hej, en Weedle mere. Er det en træner der? Mhm. Skal lige optage den potion her først. Er det antidote? Det skulle da. Er det ikke det, man skal bruge til at fjerne dem? Jo, det er modgift. Ja, awesome. Sådan, nej. Så passer med, at jeg lige går ind i kammeren der, vent, ellers så får jeg et eller andet lort på mig igen. Tja. Og ja, jeg prøver at løbe ned det græs, altså lige for at sådan ikke fange en eller anden Pokémon, vi kan bruge. Weedle. Hvor vidste du at komme imod en Weedle? Hvad siger du? Jeg kommer imod en Weedle. Jeg mener, at man kan fange Pikachu her faktisk kan. Det kan godt være. Er du nogen? Jeg mener, at vi kan. Jeg synes, du skulle overveje at tage en Weedle, tænker jeg, synes jeg. Ja, for at få en Beedle. En Beedle, ja. Ja, det så også, og tænker det på det. Hvad fuck det? Det gør vi. Bare for at være. Ja. Jeg har så en Pokéball.
bunkerbolle sted, eller hvorfor har han to Weedles? Det var da godt, irriterende. Har han to Weedles? Ja, to Weedles og en Kakuna, eller hvad den hedder. En Kakuna? Er det ikke det efterudviklingen af Weedle? Ja, det er den der, ja, i stedet for Metapod, som der kommer på. Ja, ja, lige præcis, så er udviklingen af Weedle. Så også er Weedle, den udvikler sig i level 10 til en Beedrill. Ja. Så. Du ser ikke glad til, at du får den der Prime Ape, der når den udvikler sig, hvad fanden er for noget. Den er den sur. Også det. Ja, den er simpelthen for dårlig. Så nice, den er sød. Ja, det kan godt være, den er sød, men det bliver den ikke, når du får den udviklet, så bliver den sur. Ligesom Charmin, eller Charmeleon og Charizard, og så. Yep. Sidder og slår hende i ansigtet, så. Dybt utilfreds med Ash. Ja, jo. Kom nu. Ja, det er vildt sagt. Kom nu, Squirtle. Det var det bedste i hele sæson 1, når det var den der Charizard, den bare læser ned og begyndte at lægge sig til at sove i stedet for. Ja, lige gerne sådan en flamethrower lige i ansigtet. Jamen, når han blev med at stå og råbe, at den sagde, den skulle selv. Ah, så level awesome. Level 10. Nice. Kaku. Så tror jeg, at Bodil er her. Nej. Ikke Bodil, hun er så træls. Og det er rigtigt, at jeg er der ikke, hvad jeg skal sige. Hvis I lige måske høre et vindstød udenfor, så er det fordi, der er et, det er et optaget på dagen, hvor der er, at Bodil rammer. Altså stormen der, hvis nogen skulle være tvivl. Ja, altså stormen. Ikke fordi Bodhi lyder specielt skræmmende. Men ja. Det er ikke fordi, at de frem vil gå indendørs, hvis jeg hørte, at der kom en storm, der hedder Bodhi. Jo, nu. Ja, måske bare stå udenfor og vente på, at jeg fik et kram af en, men ja. Kom nu. Fucking Kakuna, det skulle være svært at tage ned. Det må have farten hele tiden. Gå nu væk! Det kan nok ikke andet. Det er jo noget for en kune, og nogle gange så er det ikke altid, den får lov til at få, hvad hedder det, det der andet, de andre tackler, de andre angreb, men så på den kan den kun bruge harten hele tiden, ligesom i TV-senderen også. Åh, gud, nej. Så kan du få lov til at stå der og hygge dig i 3 timer. Og da jeg husker i Ruby, der stod jeg bare, blev ved med at slå på inden i der på mig, og du bare blev ved med at harden, og du kom bare ikke videre. Det var simpelthen så frustrerende, kan jeg huske. Og så er vi lige heat os af Squirtle igen. Sådan, nej. Jeg må være ved med Poison's ting på mig. Jeg kan ikke lide. Det går ondt. Jeg ved ikke, hvad det angreb, jeg har brugt hedder, eller gør. Men nu har jeg lige brugt det i hvert fald. Hvad gør det? Det gør mit, mit defense. Nice. Dø nu. Tackle. Åh, Squirtle var så bare potion, eller poison, eller nothing. Jeg kunne ikke lige gå ind på Bulbapedia, så lige se, når der er, at den udvikler sig, at det er en Kakun, og så Beedrill. Sådan en Weedle der. Jeg prøver at undersøge det. Og så lige fortælle mig. Jo, nu. Oh, I ran out of Pokémon. Ja, det gjorde du. Jeg løber lige tilbage til byen, og givet dem noget liv. En Weedle bliver til en Kakuna i level 7, og så i level 10 bliver den til en Beedrill. Akkurat ligesom en Caterpie. Nice. Jeg tror, det er søvlagt, at det holder op nu. Ja, det tror jeg også. Jeg har i hvert fald ikke noget problem med. Drej nu. Eller drej. Nu er det ikke. Overland har en Skyser. Respekt. Ach, du har selv højen. På en idé om, hvor lang tid jeg brugte på at skulle få den udviklet, og havde nu folk til at forstå, at jeg gerne vil trade med den, og ikke, at de ikke skulle have den, men bare så, at jeg var sådan en bytte. Hvad vil du så bytte med? Altså, eller bytte, altså, hvis vi kan bare sige, det er, jeg mødte en, som der skulle have en Pokémon udviklet, ved at, hvad skal man sige, nogen Pokémon udviklet, jeg skulle vise, at man bytter dem. Mm-hmm. Og det gjorde som ham her, og så fik hans Pokémon udviklet den, når der man får den jo, og så tilbage igen, og så fik jeg så min Skyser. Oh no. Men også Skyster skulle være det her, en missile claw for udviklet, eller et eller andet missile fis, du skal sætte på den, for at den udvikler sig. Ligesom du skal gøre med Feebasen. Oh no. Kom nu. Nordtidsskilt! Du må ikke skille din gorilla. Nej, jeg ser hurtigt 2 sekunder. Hov, sådan der. Se der. Hvad skiller sig den? Den har Swingshot og Poison Sting.
Oh no. Også forresten, din der man kan også ændre sin Pokémons navn, det kommer vi til senere. Jeg fjerner lige Mewtwo med køren igen. Jeg ved ikke faktisk, om jeg kan se den, når jeg optager. Det ser jeg ikke svar på. Jeg tror, jeg har disabled den. Jeg mener også, man kan disable den, ja. Ja, det ser jeg ikke svar på. Hvorfor er det jo? Åh, jeg kan ikke styrke. Der er en trainer herop. Okay, nice. Så bra. Oh no. Sikkert også 17 forskellige Weedles og Beedles. og Beedles? Hva? Weedle Beedles. Og Beedrills efter. Du sagde Beedles. Og det er lige meget. Ej, en Caterpie, yay. Bubble, I'm bubbling. Bubbling. Ember, nej, det er rigtigt. Du har en fordel mod de første Pokémons. Ja tak. Eller inde mod skoven i hvert fald. Ja, det er også derfor, jeg skifter senere. Problemet er bare, at jeg har min Charmander, så skal jeg også have en eller anden vand-Pokémon. Ja, jeg synes bare, at jeg tror, der er det fandme, at hvorfor kan jeg ikke huske, at Blastoise, mener jeg bare, bliver ekstremt god. Blastoise. Det er sikkert. Har du noget med det kan, specielt angreb, så den kan gå ned i sit eget skjold. Og når den er nede i skjold, så er den ikke skadet. Og så var den ud af skjold, så skader den Pokémon i cirka 50%. Men det er du sidder og gør hele tiden. Så basically kan du have en Blastoise, der ikke kan blive dræbt. Eller blive skadet. Så er det bare træls, man skal forbi den åndsvage War Tortoise, eller hvad den hedder. Den er grøn og grim. Ja, okay. Simpelthen ikke gay, så det vinder ud altid. Det ligner et eller andet fra, hvad fanden er det der? Det ligner ikke Clefairy på stedet ud, altså. Lige en anden fra Asterix Obelix, hvor der er de der ting der, de der hatte på, hvor der er de der to vinger op på. De der hjelme der, de har. Oh no. Wartoise, det går her den her. Wartoise, tror jeg mener lidt den her. Wartoise, det finder vi ud af, når jeg udvikler. Kom nu, dø nu, Caterpie, seriøst! Wow. Kom nu. Tak. Ej, lige før jeg level op til level 12. Nå. Tak. Nå, men jeg har skiftet jord på Pokémon. Der, og så skal vi over op. Sådan, og så er det en Weedle, vi bruger nu. Så nu. Lige prøv at se, hvad vi møder her. En kakoon! Hammeracken. Level 5. Hvad er min Weedle? Den er level 4. Spørgsmålet, hvordan jeg skal fange den kakoon er... Ej, jeg vil sige nej, for det er jo på. Den bør først udvikle sig i, hvad hedder det, level 7. Det vil sige, den udvikler sig tidligere end en mærkelig grund, så... Det er en noob Pokémon. Den er født for tidlig. Ej, en Metapod. Poison Sting, it was not effective. Ember, it's super effective. Få Metapod fint. Så går vi over på Squirtle. Squirtle, go! I teach you! Squirtle. Den sidder bare og bruger Harden i nu, det er det eneste, den kan. Nice. Det er godt, der ikke fanger den, det her serien. Men Poison Sting, det kunne ikke rigtig godt have været skadet med et eller sådan noget, for også så lignet det. Nice. Men det er også, at du spacey bare, når du har en Weedle eller sådan noget, i Pokémon bare, som ikke rigtig er spacey bare brugt, så er bare sætte den ud, og så bare trække den tilbage igen, så den får halvdelen af XP'erne. Det er bare faktisk nemmest måde, at det vil Pokémon så op på i starten. Oh no. Finder jeg dig for sammen. Ej, level 12 for Squirtle. Jamen det er ikke, jeg ikke skal på musen. Kom så. Hej, en trainer mere. Hvad så? Sup, bra? Did you know that Pokemon evolved? Nej, det er jeg ikke. Nej, det vidste jeg sgu ikke. Hvordan gør de det? Skal man spørge Ben & Jerry ud på dem, eller hvad? Yeah. Oh, nej, Metapod. It's Pod level 7, ja. Respekt, man. Fire på Ember på den, det er lige meget. Får så en lol poison sting mig ind til at det er effektivt på den. Derfor. Den kan jo ikke rigtig gøre så meget igen, altså. Nå, den bruger Harden lige nu. Jeg sidder jo sgu da bare og bruger Weedle, hvis der er. den Metapod jeg mødte noget, jeg kan lave noget. Den døde bare. Ej, okay, nu begynder Harden så stille og roligt at træde i kraft. Nu begynder det at blive svært at skade den. Nu. Nå, jeg kan sige, hvis jeg har været heroppe og træne, har det gået meget hurtigt. Ja, jeg kan sige det, og du... Du skal også have fået penge fra alle de der træner der. Åh ja, så kan jeg så også bare kunne løbe igennem det hele, jo. Kom nu. Dø nu. Jo nu. Ej, tre levels mere. Og så får jeg en Charmeleon. Charmeleon. Hvad level er det? Level 16, det er også level 16, din går op i en til en Wartortle.
War Turtle. Det hedder den. Er det War Turtle? Jeg skal da mene. Først var det en War Toys. Jamen jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Nu har jeg lige været inde på Bulbapedia, det der. Det lyder så forkert, at jeg siger Bulba. Bulbasaur. Åh, hvorfor? No. Det er så sød. Sådan der, nu ligner du har en Charmander med blå kinder. Eller blå arme. Nice, Wheel har lige dræbt sin første Pokémon. En Metapod. Wow. Og det var med ren Poison Stings. For vildt, mand. Ho. Se for åbne dit trainer card. Hey, det er flot trainer card. Og Caterpie på level 7, hvorfor den ikke udviklet? Misforstår. Nej, nu dør Weedle. Tilbage, Weedle. Jeg kan Weedle dø af, havde han ikke kun med til Potter Kakuna? Nej, Caterpie. Nej, det er rigtigt. Jeg lægger ikke mærke til, at jeg dræber den bare. Nej, den sad og brugte hans poison sting, fis, lort, et eller andet, jeg ikke lige ved, hvad var. Så skulle jeg elske ud nu. Bubble. I'm bubbling. Fit. Bubbling. Dø så. Wow, kan du ikke engang dø af det der? Lol. Og gør vi bare endnu en gang. Bubble. Vi finder, at vi får Bubble Beam. Jeg vil også sige, at nogle af angrebene er animeret indspillet, andre angreb er ikke. Nej, det er ikke. Sådan noget for eksempel som Missile Claw og sådan noget, så siger jeg bare, he used Missile Claw. Ja, der laver den så bare lige sølvfarvet eller noget. Nej, der sker der ikke noget. Jo, det gør. Ikke på min skærm. Ikke der på Missile Claw. Det er efter hvad du siger, gjorde det. Lol, jeg quick all hittet lige med til potten. Two shot. Two shot, three shot. Så. Oh, I lost. Jeg var shit, Sherlock. Hvorfor er det nat i spillet? Fordi tiden går hurtigere end i real life. Nej, der er en Pokeball hernede. Nå, det er rigtigt, den kører vist to gange hurtigere eller sådan noget. Sikkert. Men det der, den siger jo, der er solskin, hvis du kigger. Dernede. Det er jo ikke en måne. Den siger også daytime. Men det er nat inde i spillet. Daytime, det betyder bare, hvad tid på dagen der er jo. Okay. Det er jo ikke noget med det dalen, altså. Okay. Kom nu. Please ikke dø, Wheel. Yes! Wheel dræbte sin første Caterpie også, mand. Sådan. Overpowered Pokémon, de skal nøfte den. Hvilken en Wheel? Jeg ville faktisk også gerne have haft det, men så havde jeg bare brugt alle mine Pokéballs tidligere. Ja, jeg kunne bruge lige en Pokéball. Potion. Fedt, den kan jeg lige bruge på Wheel. Nu. Ej, fuck det. Lige bruge Squirtle. Der. Sådan. Kom så. Ej, men Pokémon træner. Jo nu, hey, wait up. What's the hurry? Oh, sup, bro. Kæft, han har så mange, tvillinger, ham der, den første træner løb ind i. Jamen, det er alle sammen, det er jo bare, altså, sammen med Miss Joy, altså, det er jo bare hende, altså. Jamen, det er også i orden, det er Joy. Kan bare lige have rock med. Bare prøve at bruge Metal Claw på Weedlen. Ja, det var ikke så meget værd. One shot. Pis. Dø. Tja. Kom nå. Dårh, ikke en åndssvagt Pokémon. Gå nu væk, Metapod. Kom nå, dø nå, forældre Weedle. Sådan der. There she goes. Who knew? Nej, jeg fik 100. Jeg kommer også ind, du er lige der, hvor du også gør det. Imod en Weedle. Dårh. På level 4. Først rammer jeg en Metapod, og nu rammer jeg en Kakuna. Kom så, bobbede den ud. Jeg bare har en Pokéball til at fange den lorte Kakuna, så vil jeg fandme gøre det. Hvad mest useless Pokémon i hele spillet? Nej, nu er Squirtle også poisoned. No, det er Squirtle ikke overlever. Hehe, Squirtle dø. Squirtle er gæ. Ah, så. Og så. Hey, jeg overlevede. Kom op. Hey, jo, jeg level ikke op. Jeg nåede også komme op. Nå, men lad os løbe op, så er op til første gym hop. Er det ikke det? Åh, der er endnu en træner, der ikke? Nej. I don't know. Awesome. Nå, der er i hvert fald et eller andet Pokémon Center. Skal jeg lige op til dig? Hvor er du? Damn. En af de nye Pokémon, der kom så.
Til gengæld mener jeg så der, at vand er godt imod sten. Ja, det er det også. Så jeg har en kæmpe fordel ved den første gym. Jo, nu. Ja, når jeg lige skal gå ind og slå. Jeg har ikke nogen vand-Pokémon nu. Nej. Til gengæld så har jeg 17 andre Pokémon. Du er lidt læk igen, er der ikke også det? Ikke for mig. Nej. Ej, jeg fik det også hurtigt til at få det. Der er ikke en, der hedder Balotelli, der. Jo, det er der. Chatokill. Nej, ham står foran her. Nå, der. Balotelli. Det er sådan en fodboldspiller. Mhm. Med en Hitmonlee. Hitmonlee. Må jeg ikke gå derhen? No, you train, alright? Rock's looking for new channels. Follow me. For nu. Hvad laver han? Hvem? Han bortfører mig. Nej, han er ikke politiet. Nej, han bortfører mig sgu da. Ja, det er altså blot hus, det står der oppe lidt. Ja, og så har fået ud af, hvad det skulle bruges til, men okay. Lad min charmander løbe op hen over dig hele tiden. Det er min charmander løber bare hoppet af sig selv. Nej, jeg gider ikke gå derind. Jeg vil godt derind. Hvorfor det? Jeg er bare med en grim mand. Nej, gå nu ud igen. Hey, jeg skal nok. Ud? Ja, jamen jeg skal jo lige snart færdig med ham, og jeg trykker ikke for hurtigt, fordi så ender bare med, at jeg trykker jer til eller andet. Men det var i for episode 1 af Poke-MMO, eller hvad man skal kalde det for. Næste episode, det var jo selvfølgelig en kamp med mig og Vaskaj, uden for en Brock's gym, og så har vi også fået fanget den næste Pokémon eller to og levet lidt op, så der er, at vi kan lige klare Brock uden at tabe til ham. Men om ikke andet, vi ses snart igen.